Det er utrolig vigtigt at vælge den rigtige medarbejder, når man skal automatisere sin produktion. Man kan sige på den måde, at når robotten den kommer fra fabrikken og står på en palle, så kan robotten ingenting. Og det er mange, der bliver overrasket over. Det, der får robotten til at køre, det er faktisk den erfaring, som en person har, der er vant til at lave nogle ting i hånden. Det kan eksempelvis være en smed. En smed, som der har taget en uddannelse på 4 eller 5 år, der er vant til at kunne svejse og ved, hvordan man holder en svejspistol i den ene eller anden vinkel, eller kører stikkende eller faldende med pistolen. Jamen det er jo ligesom den erfaring, man skal have fortalt, man skal bygge ind i robotten. Og det er også fordelen ved, at hvis den smed, han eksempelvis søger andre udfordringer, så mister man ikke al sin arbejdskraft, fordi al hans viden, den ligger inde i robotten. Derfor husk at vælge de rigtige medarbejdere, når man skal automatisere.